2, 1. Hvem starter? Det kan jeg være. Okay. Ja da, så er vi gået i gang. Ja, vi er i gang. Det ser spændende ud, må jeg nok sige. Det er en herre, der har øvet sig selv. Det er han er gået i gang med at male. Jo. Ja, hvorfor ligger han alle de der grundfarver? Jamen, vi lægger jo ligesom ud med stigen i midten og grundfarverne for at gøre klar til dagens tema her. God form. Smukt, det gik. Ja. Smukt. Med sort. Nu kommer der sort på. Hvad sker der nede i hjørnet bag? Det er jo så temaet for i dag her. Det er jo noget med hjernen at gøre. Det er virkelig en bolsjehjerne til alle i dag. Det er jo specielt i dag, hvor alle skal have bolsjehjernes skær ligesom budskabet ud. Ja, jo, men altså, bolsjehjernen, det er jo... Vi sådan uddybe det nærmere for vores... Ja, det er jo noget, der går langt tilbage. Ja, det er det jo, og hvis man slår op i en videnskabelig lægebog, så er det jo også et term, man bruger der. Også noget, som mange faktisk kan genkende til, tror jeg, gennem deres liv. Altså, jeg har også selv prøvet det som... Ja, det kender jeg alt for godt. Ja, alt for godt.